Nå, jeg starter den igen. Hej alle sammen, velkommen til en ny video. Vi sidder og spiller Peak i dag sammen med en af mine venner her. Han hedder Gustu, og det kommer til at være meget hyggeligt. Gør det ikke? Jo. Lad os komme afsted. Kan vi ikke spille på Tenderfoot? Okay. Vi har lige set, at der er kommet en ny update. Så det skal vi nemlig lige... Ja, og jeg kunne ikke spille det i går på grund af... Der er vi på vej ind. Det spiller altså. Okay, hvem tager tingene? Hvem tager backpack? Hvem tager backpack? Det her spil Jeg tager er hele så tiden. sjovt, nej. Så vågner vi sgu op. Og det får og rent faktisk update som 24/7. Oh. Fik en Jeg tager ikke den der energidrik, på. må jeg sige, og så fik vi også en trail mix. Jeg tager bare backpack. Okay, Pas på, der er jellyfish derovre. lad os komme afsted. Low battery. Boom! 2 sekunder. Det er den her, virkelig, dårlig. Nå, lige meget. Imens vi lige venter på ham, så tager vi lige nogle kokosnødder. Skal vi ikke det? Vi tager lige nogle kokosnødder, mens vi venter. Hvor er du, Jonas? Er der ikke en kokosnød, vi lige kunne tage her? Julius, stop på mig. Vi har brug for kokosnødder. Det var så sejt, Julius. Det er derfor kokosnødder. Men ja, så er det sgu bare afsted med os, så skal vi bare få nogle kokosnødder, vi skal. Julius! Hvad er der? Hej, Kig på det her. må jeg se? Julius. Wow. Vil du se noget rigtigt noget? Så laver vi et backflip. Nej, imagine, at jeg ikke kunne gøre det her. Vi skal højt op. Det bliver sgu svært det her, men... Ja, du lader som om du ikke har spillet det her spil før. Ja. Jeg har spillet det før. Nej, vi skal virkelig højt op. Men det er stadigvæk svært. Jeg håber, vi får en laserbiome, hvis vi klarer den nye. For den laser er meget sjovere end snowball biome. Jeg må lige kalde. Men så er det sgu tid til at klatre. Lad os komme afsted, og lad os begynde at klatre. Nu må jeg begynde heroppe fra. Der er noget tid der. Så er vi oppe. Kom nu. Vi skal op. Yes. Jeg gjorde det. Hvor er du? Jeg er heroppe. Hvor er jeg oppe? Hvad med dig? Hvor er du der? Det her. Trail mix. Okay. Bare put det i min backpack. Okay. Den her har jeg Hvad? aldrig set før. Må du se? Det er mælk. Hvad er det? Har vi mælk? Okay. What? Ej, du er blevet helt gul. Jeg har... Eller kom der også en big lucky charm? Jeg har sådan et skjold rundt om mit liv. Eller... Nå, det er på grund af, at du ved godt, at mælk giver jo protein. Virkelig. Nå ja. Så jeg får... jeg får... protein, og så bliver jeg... Mælk er godt, okay. Vel, det kommer jo også fra min mor. Kan du godt lige feature my video? Jeg har fået en ny account. Oh, checkpoint flag. What? Jeg tror, at hvis vi dør, så er det basically sådan en respawn. Så den beholder vi. Hvor meget vejer den? Den vejer ikke så meget dog, honestly. Kun der nu. Det er ikke så langt. Tak for det. Lad os se, hvor langt... Jeg kan huske, at vi spillede med Frederik. Nå ja, Men der nåede vi... Der var det tropics. Det er ikke så sjovt.
Det går på grund af 17. november, så bliver det random. Okay, hvem går først? Kan vi nå den her? Jeg kan godt. Sådan der. Der er også kommet nye animations, hvis du kan se. Du må komme herop. Jeg tror ikke, der er noget heroppe. Der er det heller ikke. Vi skal tage en helt anden vej. Det skal vi. Det er ikke så godt. Skal vi tage en der rute? Ja, det må vi se, om det lykkes. Vi må se, om det lykkes med at ændre rute. Og hvis I ikke kender Frederik, han har faktisk også sin egen YouTube-kanal. Vi har lavet en video med ham. Julius, kan du godt lige feature mig i din video? Ja, du er Det kan man godt. Og det kan Ja, jeg men også. så er det min account. Jeg skal tagge den. Nå, lad os komme op. Skal vi klatre? Jeg har mistet sådan en lille tak, HP. Eller stemmer. Var det grund af, vi faldt der, eller det var? Ja. Der er sådan en, der er en beanstalk. Den kan være god, hvis vi skal komme over sådan et stort gat, eller sådan, hvor der ikke er en bro. Det er derfor, at den kan godt være god. Og den tager ikke så meget af din storage stamina. Jeg har også det der nye ting, ligesom checkpoint flere. Og den der mælk. Det er Tony. Okay, jeg kan se en bro deroppe. Skal jeg bare bruge en beanstalk her? Det kan du godt. Når vi skal Men nu skal derop. jeg kaste den sådan. Kom, vi går lige her nu. Okay. Jeg har en god idé. Og så kravler vi herop og derop, ikke også? Så putter jeg en beanstalk der, ikke også? Den er ikke ligesom det bedste. Ligesom du ved godt, en af de her fungus, ikke også? Og Julius, vi skal bare spise alle de nye mushrooms, som vi finder. Okay, skal jeg bruge den her? Nej, vi kan godt komme højere op. Hertil. Her kan du bruge den. Okay, gå lige ud, vand. Jeg tror, du skal kaste Er den godt? Du skal kaste den. Så burde den vokse. Ja. Ja. Okay, Julius, jeg vidste ikke, du har sådan... Jeg kan mig klatre op på den. Det der var perfekt. Vi har ikke brug for at bruge noget stamina. Jeg klatrer på den. Så det der var faktisk en lifesaver. Det der. Jeg kan se campfire'et, eller... Ja, same. Det er bedre at gå herover. Ja, vi kan godt prøve at lave en engelsk version af den her. Jeg tror, jeg bliver nødt til at gå den her vej. Kom her. Okay. Vi mødes. Ved toppen. At the peak. Nå, hallo. Halløjse. Så det er bare os. Mig og dem, der ser videoen. Det er bare os nu. I hvert fald indtil videre. Lad os se, hvis han kommer snart. Er han op? Nej, ikke nu. Så er ikke sådan ud. En hotdog. Fordi er der hotdogs? Husk du? Nå, der var du. Julius, hvem går? Ja. Okay, jeg skal lige vente. De har alle Hvem får- hotdog. Har det? Det var nice. Hvem tager hotdog? Jeg tager hotdog. Okay, så tager du godt. Hvad får vi her? Det er mig, der får. Ja, den er god. Vi har 2 respawn items, det er crazy. Det er crazy nu. Den er sket i min backpack. Hvor mange gange skal man cook? En gang er det så. Okay.
Oh, Den nye roots. biome. Woo. Så er det sgu bare- Det er den helt nye. Den er lige Øj, den kommet ser så ud. sej ud. Den ser så sej ud. Den kom i, jeg tror det er forgårs. Det er også sådan. Der er vand. Er der? Nej, det er rigtigt, der er der sådan noget. Der er nej, ikke marshmallow. Hvad sidder jeg og taler om? Nej! Er du Der okay? var noget i svampen. Ja. Kom lige herned, Julius. Okay. Wow! Ja, der er de der jumpy carrots. Jeg følte ligesom Uro. Ej, jeg fandt en klar mælk. Jeg bliver skubbet. Der kommer vind. Gem dig. Her, Nå, jeg har brug for helt glemt, der kommer Har du vind. brug for en bandage her? Ikke helt, men okay. Wow. Der er også- Holy. Du ved, det ligner den der Ewok hunt der. Loki, det ligner Ewok hunt. Hvad er det her? Purple Det er mushroom. Snowberry. Okay, prøv den. Hvem prøver den? Den giver mig et eller andet. What? Så har vi vand. Ny effekt. Så vi klatrer op ad vandfaldet. Julius, han er meget mere experienced end mig. Jeg må godt sige. Altså, hvis du synes det, så må jeg godt sige. Jeg tror, man kunne godt hoppe. Jeg tror, man kunne hoppe på den der. Same. Ej, hvor en scam. Ja. Wow, det er glat. Der er mos. Det er helt glat. Der var lige glat før. Når man er på sådan siden af en sten, så er der mos. Det er glat. Hvad er det her? Min skærm bliver helt... Jeg får en ny effekt. Ja, det er den der. Jeg tror, det er sådan en mushroom. What? Skal vi seriøst gå igennem den her nye effekt? Jeg gætter på, at vi skal bruge den der antidote meget. Ja, den her er også. Den putter jeg også lige væk. Okay, så vi har basically bare en helt væk der. Wow. Wow. Hvad er det derovre? Den er ikke... Hvad? Den er ikke friendly. Den prøver lige at løbe ind i mig. Den er ikke så... den er ikke så glad. Det ville være sjovt, hvis vi kunne sacrifice den her til Frederik. Det kunne være sjovt, hvis Frederik også var. Nå ja, så kunne jeg sacrifice ham. Der er stadig de der bomber. Ja, men han er i biograf. Han er i biograf. Ja. Jeg tror lige, jeg skal... Ja, jeg når det her. Jeg kan nå det her. Er du sikker? Jeg putter en beton, fordi jeg kunne ikke. Jeg gider ikke... Jeg har bare mere sådan stamina, på grund af min hotdog. Pas på, Julius! Man hopper... Nå. Jeg kan stadig høre den der bil der. Pas på, at du ikke går alt for langt ind, fordi vi skal ikke være herinde for længe. Hvordan hele den? Jeg får den der dumme effekt der. Jeg bliver nødt til at stå her lidt. Det lyder som om vi gerne sige dumme. Ja. Skal jeg ikke noget med det. Pas på, der er vind. Jeg er ved at flyve. Olli! Ja. Jeg har ikke så meget stamina. Okay, hvem vil prøve det? Red Shroomberry. Hvem prøver det? Boing. Boing.
Julius, kig på mig. Vent lige. Okay, det kan du ikke. Ah! Jeg fik den der Nå, nye det skal bare lidt test. Wow. Hvad skete der lige? Jeg fik den der nye effekt, og så blev jeg bare hurtigt. Nå, Ikke hop ind i vandfaldet. nå, tak, man. Ikke hop ind i vandfaldet. Yes. Jeg så det godt, Julius. Julius, tror du, vi kan make it derop til? Ja, det er ikke så svært. Nu er hele min hotbar fyldt af det der nye effekt noget. Hvad derovre? Nå, det er en af dem her. Hvad med han med det? Den ser anderledes ud. Kast den. Den mængde. Den er ikke så. Jeg har brug for en antidote. Det har jeg faktisk også. Har du en antidote? Og det er godt. Nej, den virker ikke. Virker den ikke? Vi skal bare vente den væk. Okay, jeg har forstået det. Nu skriger den. Jeg er nødt til at vente på det. Ja. Please, ikke gå fra mig. Jeg har min hånd. Jeg er klar. Det var ikke så svært. Okay, det er i gang med at gå væk. Okay, jeg har nok en hotboard. Crystal Cave. Jeg føler lidt som jeg er så meget. Kan man det der, Jonas? Come on. Yes. Ali. All I know. Okay. Vi skal bare herop. Jeg kan ikke det der. Jeg lever det kan jeg. Ja, det er ikke så langt op. Nu skal vi passe på, der er vand. Okay, det har waterfall også. Jonas? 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 Bare giv op, hvis jeg er. Jeg bruger bare den der statue. Nej. Jeg tror, jeg er død. Jeg tror ikke, han finder mig i tide. Nej. Jeg tror, det er slutningen af mig alle sammen. Jeg tror ikke, jeg lever længere. Det bliver ikke så godt for. Hvis I ikke allerede har det, husk at like og subscribe. Hvor er du, Ali? Kan du høre mig? Har du brækket benene? Brækker du benene? Julius? Hej. Skal jeg bare bruge den her? Ja, det må du gerne. Så er jeg tilbage. Okay, så vi kan ikke gå op ad vandfaldet. Det er lige på fade der. Ej, jeg døde Julius, lige. nej. Ja, jeg døde. Julius, hvad hvis vi tager den her vej? Der er ødelkom, jeg kan se. Jeg skal have det her, hvor jeg døde. Julius, kom herover. Kom. Jeg har en bedre vej. Hvor er den her?
Hvor er du? Jeg er herovre, vi sidder ved waterfallen. Nå, du er der. Der hvor vi var lige før. Nej. Kom. Jeg har fundet et godt sted. Det kan Julius, der er en spider lige der. Der er en spider lige der. Men jeg kan ikke nå mig, kan? Kan I komme herop? Kom herop. Skal vi se. Tag den der vejen. Men har vi ikke allerede taget den her vejen før? Nej. Nu kommer der vand. Nej, jo, Julius. Vi skal Jo, ikke vi- den der vej. Jeg synes, vi bare går rundt om. Jeg er lige på noget at spise, men der er jeg. Kom med det. Ah! Det var der og lige, det var ikke så godt det der. All I know. Jeg har min hånd ude. Yes! Nu er jeg sulten. Så vi skal virkelig passe på de der medicinal carrots der. Eller hvad fanden de hedder. Jeg var tæt på hvor er en af de der Hvor er vi? Jeg tror ikke, vi skal være herovre. Hvad er det? Nej, vi kan ikke krave. Jo, skal vi prøve at kravle herop? Vi kan godt prøve. Hvem tager? Come on! Green! Ah! Jeg kommer op! Okay. Gør dig klar til at tage mig så. Er du klar? Ja. Yes. Yes, vi er endelig kommet højere op. Vi skal bare derop. Vi er snart heroppe. Eller nej, det er vi faktisk ikke tæt på. Tænk på at gøre det i virkeligheden. Jeg tror overhovedet ikke, vi kunne klatre i virkeligheden. Ja, Og regain så stamina hurtigt. Tænk på, at der faktisk er folk, der har slags det. Yes, det er jo bare dumt. Du bliver nødt til at være inde i det der noget lidt tid, og så kan vi komme ud. Eller vi kan gå lige op her. Fordi der er der ikke noget. Men der er noget, eller hvad? Jeg er sulten i spil. Måske er jeg flyttet i virkeligheden. Hvor bor du? Hold fast på noget. Her. Skal du have noget at spise? Her, tag den. Meget bedre. Jeg fik meget stamina af det der. Hvor synes du, jeg skal putte min checkpoint sted? Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, om jeg har en plan herfra. Der er en edderkop lige der. Nej, jeg tror ikke, jeg har en plan. Nej, det har jeg ikke. Det var også bare perfekt, det der var det ikke. Fortified mælk. Mælk. Jeg er bare der, når du det. Nej. Jeg kan ikke komme op, jeg har ikke nok ting. Jeg har brug for healing. Jeg gør noget til det. Vind!
Nej, ikke igen. Jeg bliver ikke reddet. Kom så lige. Hvor var du? Nå, der. Jeg har ikke chance til at gøre det her så. Wow. Du kan godt. Ja, jeg er her snart. Jeg blev trækket af vinden, og så faldt jeg direkte af klip. Ja, så blev jeg også snart det boss. Der er et goggin til herovre. Det bliver sværere og sværere at overleve, det der vind. I først så var det nemt. Gå. Og nu er det endnu sværere at overleve det der vind. Dude, han kan kravle. Oh my god. Dude, hvad vil... Jeg tror, hvis man bliver infected, du ved, infected af det der fungus. Har du så Du ved, ikke den der der nye... checkpoint? Ja, den er hele vejen derovre. Når du har placet den, Jo. så lad os se, hvad der Hvor er sker, hvis det går Skal jeg galt. bare dø? Nej. Men hvis det går galt, så kan vi se, hvad det gør. Jeg tror, det er det gør. Hvad er det her? En Jeg tror, den er okay at spise. Ja, det ved jeg ikke. Prøv. Look at this. Der er goggins. Nå. Men jo, jeg kan godt mærke det her. Man, a machine here. Nobody works like... David and Distance. Nå. Du kan godt lige. Yeah, jeg er på en treehouse. Du er på dit hus. Du er på et treehouse. Luggage. Første en, jeg har set her. Yes, bare tag den. Det der lille stemme, der kan hjælpe mig. Nå. Okay. Så er det videre. Jeg brugte alt, hvad jeg kunne, og så kunne jeg bare mærke, at jeg ikke stod på noget. Så kiggede jeg ned. Så er det grund af vinden skubbet til mig. Så faldt jeg flyvende bare. Jeg faldt helt ned i bunden. Den skubber mig mod væggen. Det er okay. Hvis du går ind imellem de der to ting, der kan kaste dig. Hvis du går ind imellem og ikke rammer. Godt. Men du er faktisk tæt på. Du er faktisk tæt på. Det er derfor, jeg er bare bedre end dig til det her spil. Du fik den der mælk. Og chain launcher. Jeg tror mælken gør sådan, så man ikke kan få nogen effects eller sådan ting på sin stamina, når man har drikket i noget tid. Så man er ligesom protected. Jeg ved om det er Mesa, eller om det er Alpines, eller hvad det er. Jeg håber det er Mesa. Same, fordi den der tornado er sygt sjov. Nu er det start. Hey, every... Jeg kan se ilden. Jo, har du bare set, hvor god jeg er? Jeg var nødt til at leave dig behind. Det er det scoutmaster aldrig sagde, man skal. Det er det, der skete for mig, ikke? Jeg blev seriøst. Jeg var ligesom i en af de der cartoons, noget, hvor de bare sidder der og flyver hen over noget. Hen over intet, og så kigger de bare ned, og så falder de ned. Det var det, der skete for mig. Hvor vinden skubbede mig, så jeg stadig blev i luften. Så jeg ikke faldt ned med det samme. Og så kigger jeg bare ned, og så lige når vinden forsvinder, falder jeg. What is this dirty butt doing on the calculator? Og hvis I er kommet så langt her, så skal I lige skrive mælk. Ej, hvad er det nu? Mælk er kodeordet i dag. Vi elsker mælk. Alle sammen elsker mælk. I guess der er nogen, som ikke har marshmallow. Er der ikke nogen backpack? Jeg spiser den nu. Skal man bare koge den en gang? Er det det bedste? Ja. Nej. Yes! Mesa. Det her bliver dejligt og svært på samme tid. Ja, Mesa er meget sværere, men sådan bare lidt bedre. Den her skal prøve for Golden Bing Bong. Den her video kommer til at være sygt lang. Den er allerede 30 minutter lang. Og jeg tror, hvis vi dør,
Så kommer vi over til vores checkpoint sted over i Roots. Au. Jeg føler lidt som jeg er barbecue. Barbecue chicken nuggets. Parkour. Hvorhen er Jeg laver en run for it. Løb. Yes. Men jeg skud. Her skal jeg løbe langt. Afsted. Jeg ved ikke, hvor jeg er. Jeg løber bare. Gå hurtigt. Sådan der. Airplane food. Godt bruges. Det skal ikke ramme mig. Hvis en af dem der rammer mig, ikke? Så bliver det sgu bare så sjovt. Bare se mig flyve. Det kan godt være dejligt. Hvad er det der? Nej, det er på mig. Faktisk væk. Jeg tror ikke, der er det hjælp. Kom nu. Heal mig. Jeg har kun lige liv med en streg. Jeg har en streg stamina. Og den kommer tilbage. Oh my god. Oh nej. Skal jeg stå? Ja, jeg skal stå. For den der tomat. Men jeg kan ikke gå nogen steder, fordi der er alt for meget lys. Jeg kommer bare til at blive brændt. Skal jeg virkelig bare stå her og vente på tornadoen? Det er det ikke godt. Det er jeg nok nødt til at gøre. Nej, jeg dør. Der er tumbleweed. Au. Man kan tage dem af. Hvad sagde I, Julius? Nej. Jeg overlevede med en streg liv tilbage af den der tornado. Men jeg havde det. Jeg skal lige ud og gøre noget. Lever bare. Prøv bare. Prøv. Jeg skal altså prøve. Men hele skal være forbi her nu. På den der vej rundt. Og så må jeg her squeeze den her. Yes! Nu er jeg ved. Nu løber jeg bare. Afsted mig. Det var lidt dumt det der. Jeg tror det var dumt. Hvad er det? Nej. Jeg tror lige jeg må dø af det der. Er det ikke en luggage det der? Hvad? Hvordan? Nej. Ja, det var sgu også bare perfekt det der, var. Men hvis du kan lide den her video, så giv den lige en like og subscribe. Jeg ved, jeg har sagt mange gange, men det kunne virkelig hjælpe mig. Tak for at se videoen. Vi ses igen næste gang.